Og den scorer han. For at syge sikker på, at han er ude ved bolden, her Madsen. Skal han score på straffe igen? Det skal han! Det bliver den anden side. Han er derude igen, her Madsen, men det ligger fremragende helt ude side. Granli. God bold op i mellemrummet til Luka Prim. Videre ud til Kasper Kusk. Kusk med indlægget ligger fremragende og triller scoring. Det er et supermål, de laver her. Og den sparker han stensikkert i kassen. Luka Prim. Står til at blive udskiftet lige om lidt. Godt lavet af Kusk, der sætter svenskeren fuldstændig til vækst. Alman! Ja, ved du hvad? En sjældent, sjældent scoring af Alman. Hvor bliver off-kamp med? Så er der en målet, der er en friløber her til Sousa. Skal han gøre det til 1-0? Det skal han! 1-0 til Omi! Forløsning i Aalborg! Gennem ligger glimrende, og så er der scoring!